Hej YouTube. Det er bare ikke rigtigt at sige. Det er godt nok Gengar. Nu kan jeg bare lave gøre. Har du allerede sættet den ud? Hvem? Det er godt nok Gengar, det her. Dem. Hallo, dig der er YouTuber. Det er Lukas. Lukas, det var fordi, at når du er færdig med YouTube, så kan jeg YouTube lidt. Emil. Hvad? Kan jeg bare gå op og ødelægge giganten? Jeg kan bare bruge her. Er der nogen af jer, der kender ham? Kender hvem? Om det er den nye, der er lige kommet ind? Ikke gid. Jeg kender ham ikke. Hvad er det, du optager med nu? Det gør jeg også. Der lægger man. Hvorfor vil alle bare være op? De næste vil på min ven server. Jeg vil op, nej. Og husk, jer der er derude, ikke? Lad være med at spørge om op og rank det. Ja, der er noget, der hedder advarsler. Når man har fået 3 advarsler, er man bandet i 24 timer nemlig. Det er ikke særlig sjovt. Emil. Hvad? Kan jeg bare sige, en dag, 24 timer en hel dag. Så en dag. Hej derude. Vi ses. Hej.